Du skal nu i gang med at skabe et overblik over, hvordan din energi fordeler sig over dagen og ugen. Jeg har fundet et eksempel frem, hvor personen har udfyldt indtil fredag. Ugeskemaet udfyldes ved at føre musen hen på den aktuelle dag og tidspunkt, hvorefter du markerer på batteriet din oplevelse af energi. Du skal vurdere, hvor højt er energiniveauet, når dagen starter, og hvordan forandrer det sig i løbet af dagen. Til højre for batteriet kan du kort skrive, hvad du har lavet i tidsrummet. For eksempel en bestemt arbejdsopgave eller aktivitet. Du kan også skrive en kommentar til hele dagen i bunden af skemaet. Undervejs skal du finde og skrive ned de aktiviteter, der fylder dig med energi. Du kan se, at personen har noteret nogle aktiviteter i bunden af skemaet. Ligeledes det samme med de aktiviteter, der tapper dit batteri. Dette skal du senere bruge til at blive mere bevidst om, hvordan du skaber en bedre balance i din hverdag. Når du over nogle uger har dannet dig et overblik, skal du fremadrettet bruge ugeskemaet som et planlægningsredskab, hvor du bevidst bruger de aktiviteter, der giver dig energi til at skabe balance.